Så bliver du ked af under downdraft. Nej, men der er jo en display, som jeg ikke står. Nå, fuck det, jeg kan bare miste den. Hvorfor skal du skal over på grøn? Hvorfor var det ikke herovre? Sætter vi lige fokus på. Crit. Så vi det rigtige sted hen og sådan noget. Alle buffs. Det er et eller andet bygge lige gildbanen, og midt det forsvinder. Nå, ja, jeg lægger ikke. Kom så, mand! Nu er der fire uler, nu gør jeg det fandme. Skyld på dem nu. Er der nogen grund til, at I tager de pools der egentlig? Dips. Ja. Og tårne. Kau? Den er jo færdig med at take nu. Hop. Quill's in a bit. Oh. Bliv ned til Quill over. Eller tæt på. Demo banner nede. Kan du kukune mig her? Ikke løbe over Nyfjer. Jeg tårner. Swizzle. Kom ned på blod. Du skal stå korrekt. Kor nu. Husk der er cooler også, Jonas. Du kan løbe over i. Husk at refresh her, Jonas. Ja. For mig er det ja. Taler nummer 4. Done draft. Taler nummer 2. Jeg ved, nej, jeg har vigilance der her, mand. Ah, okay, det er fint. Så bare blive med lige, hvis det er. Ja, jeg tager det her taler nu. Vi skal indtrænge op på grøn om snart. Ja, det er mig. Ja, Tone. Go. Go. Shield holder næste, det der lort. Du kan jo... Ej, jeg kender bag der. Mig, eller foran mig. Ja, nej, jeg spørger. Du må nok Quill først. Ja, det gjorde der ikke. Fuck de her timer, mand. Han skal jo bare ikke kun have et sekund kast, han dør. Kåre. Der... Jeg kommer ned. Quill, så bliv her. Bliv her. Jeg tog. Jeg tårner op jeg for den her. Jeg tårner op for den her. Jeg har lige shield hold. Okay, jeg venter så. Løb ud og move. Jeg tager et stort hit her. Hold dem op. Nice, du tårner. Jeg tårner nu. Fjern den pool lige der. Jamen det, jeg skal lige have noget mere HP. Core nu. Jeg er hernede nu. Er du hernede nu? Jeg drikker. Så det er my purity her. Nu. Ja. Jeg drikker på. Ja. Taler den nu. Jeg har ikke vigilance klar. Det er helt fint. Jeg er færdig. Downdraft snart, oh. Drenge. Kom tæt på, kom tæt på. Downdraft dem. Meget snart. De har timer. Downdraft nu. Tager du, Jonas. Jonas, jeg løber ud lige. Fordi så resetter jeg. Ja, jeg prøver, som jeg kan få det. Det er pester for det. Ud af mig lige nu. Skynd dig at komme tæt på. Godt spillet. Bigge mand, der slagter. Jeg kan vigilance dig lige om lidt, hvis der er. Ja, der er core nu. Der er taler man 10. Ja, men jeg vil gøre det på den. Okay, godt. Husk, vi skal flytte os insta, hvis vi får de der pools. Jeg har bone shield til den, tror jeg. Jeg har lige vigilance det her. Han plejer at kaste lige efter. Ja, fint. Hvor fanden du popper den her? Skål. Jeg popper cooldowns her. Hvor fanden står folk henne? Der, vi får lige en rallying herovre. Eller en banner. Kan du tage den næste også, Jon? Det kan jeg. Nej, ned på grøn. Platform, hvad laver jeg? Skal jeg ned på grøn nu? Det er grøn. Ja. Nej, du skal. Nej, hvorfor? Hold mig op her. Jeg tager mig ikke så langt ned. Jeg skal nok poppe et eller andet slot. Mutanker. Tag en pool, Jonas, når du kan. Du skal bare ned af fjerde, Unchi. Nå, okay. Ja, jeg kommer. Hvornår rød? Den giver lagt det der. Grøn, tak, ikke.
Hvad sagde du? Taler nu? Hvad sagde du, Snor? Du er nødt til at blive flækket. Nej, men det er ikke. Det er os, der for langsomme. Det vil nejle. Vi må bare flyve, så må jeg nok klare det. De er ikke derovre på rådet. Vi skal ned på rådet nu. Nej, jeg kommer. Kommer downdraft snart. Jeg er nødt til at flyve direkte derovre, så jeg hopper ned insta. Jamen, jeg er her. Downdraft. Jeg kommer raw. Skal I hjælpe jer med, ikke? I shield raw? Nej, ja, simpelthen. Du skal snart tilbage, Jonas, hvis du kan. Jeg har ikke flere CD's lige. Den er ikke død endnu. Okay. Men der her. Det kommer nu. Der er quill, ikke? Lige har vendt på quills. Du har ikke reset, har du? Jo, du har. Jo. Du var ikke for det. Jeg tog det først. Nej. Jeg tranker. Jeg tranker. Jeg stod i fucking. Jeg kan ikke reset. Jeg kan ikke reset. Jeg har reset dig. Det gør jeg. Accept det. Sække pit, alle godt. Hvad tid er det, vi søger? Nede på blå. Det er efter den her. Når vi har været dernede. Lige om lidt. Stille lige ordentligt, så vi har ordentligt park ud til downtracks. Der er søger om de skal. Jeg kommer også. Du skal bare bønne noget mana, hvis der er søger. Jeg kommer snart op. Jeg er vigtig langsomt om 2 sekunder. Den er op her. Ja, helt op. Bruce ikke stå der. Kom op nu. Ja. Vær klar på at søge. Skal jeg tårnt? Mood tårnt. Jeg er tårnt. Mood tænker lidt. Jeg har ikke shit, hvor jeg er klar. Lost nu, lost nu. Der er core nu. Søg. Jeg har armor pot op. Alle flækker. Kan du drikke? Jeg tårnt op. Demo banner på næste. Jeg tårnt op den her. Kan du tage den? Giv mig kugleren. Sæk eller andet. Du får sæk. Sindssygt godt. Move tårnt igen. Skal vi væk fra den? Lad mig tænke lidt, hvis der er. Jamen, så tag den igen. Core. Jeg bruger... Der kommer downdraft her, drenge. Ja, downdraft. Lige med det. Sige John. Ville, han er død. Ikke noget, han kan gøre noget ved. Downdraft. Jonas, du tager den, ikke? Eller hvad? Jo. Vi får purity det eneste, det kan give dig. Execute nu. Suck ud, Emily. Quills. Hvad har vi af cooldown? Demo banner rallying op, lad være med at poppe noget. Vi er der kommer ikke flere her. Move tårnet. Tårnet nu. Jeg har shivet klar lige om lidt. Der er core, flyt jer. Kan du kunne cool mig her? Ja. Gør det. Jeg bliver lige nødt til at, hvad hedder det... Tag en pool, Jonas, hvis du chiller med det. Nej. Jeg har IBF til den her. Jeg kan ikke nå Onchi. Hvor fanden fik du den der? Jeg tårnede den. Tag den igen. Jeg kunne lige så godt tage den. Kål. Brug en pot, Jonas, hvis du ikke har. Jamen, jeg dør ikke. Jeg har prøvet en DPS på. Mutager. Hold mur. Sack eller en... Godt, hvor hedder du? Jeg har ikke... Ej, jeg er død. Der er mange af de der bøsser oppe under os. Kom nu, dreng. Kan du tage ham? Jeg har ikke tid. Flyt jer nu. Oh, 700k. Boom, boom. Godt spillet, mand. Nice, det der. Boss, man. GG. Lol, easy. Lol. Oh. Snaps. Nej! Thunderforce trinket. Fuck. Oh, nej. Hold. De sæt snore. Nej. Har du ikke meget hit, mate? Jeg hørte, du har meget hit. Det har jeg. Snok, hvad vil du få ud af legs? Altså, jeg er på 2 pieces. Jeg får intet.